muligt, den er slet ikke vant på det. Og det er dejligt at have det på film. Men ja, den her bund, den er simpelthen så glat, at de her... Det er helt vildt. Det her mudder herunder. Er de ikke fuldstændig glat i bunden? Jo. Bare lave rullefald, det er meget. Mange måder. Det kan godt være, at rullefald det ikke er økonomisk. Hvad hedder sådan noget? Ja, ikke hvis det er igen. Nej. Nu skal jeg lige ned her, det er jo ikke så nemt. Jeg er kraftigt bange for at skride på det der. Og du bliver kun våd. Jamen, jeg skal ikke så bange for at blive våd, det er bare... Ja, jeg snakker fjerken stikker af. Jeg havde også fået en ben op. Ja. Så skulle jeg ligesom have en anden ben med, og så skulle jeg sparke mig op og sidde på bagenden. Jeg kunne simpelthen ikke komme derop. Hold kæft, det der mudder der. Ej, prøv at se, det er min sovepose, der er der. Hvor er den på vej hen? Den stikker af. Nå, Nick, har du mulighed for 3 colaer? Hvor er det så ikke, det var en okay idé lige at få sådan en? Hvad tænker du, Kjeld? Jeg har også øl, hvis det er. Men skal vi ikke vente? Og pisse en helvede til. Ja. Ja, det er over, men jeg skal ikke vide, at vi kan komme med det. Hvad er vi nu på jagt efter? Ja, man skal ikke vælge. Man skal tage dem, man kan finde. Når vi skal herfra, så hopper vi bare ned i dem. Hvis man kan nå det.